I 2003, der fik jeg pludselig meget ondt i min ene arm. De opdagede, at den var brækket, og så, at den var helt nærmest som en svamp. Så de sagde til mig, at jeg havde nok kræft. Så der blev jeg så diagnostiseret og fik at vide, at jeg havde kræft. Og så væltede hele min verden. Så fik jeg sat en ny overarmsknogle ind. Så jeg har en protese i armen. Og så blev jeg behandlet. Så blev jeg indlagt inde på Rigshospitalet, hvor jeg fik transplantationer. To gange. To transplantationer. Det de kalder en dobbelttransplantation. Og så fik jeg det egentlig meget godt bagefter. Og så har jeg faktisk levet i 10 år, hvor jeg ikke har fået ret meget behandling. Og så er det kommet igen med myelomatosen er på vej igen. Og jeg er blevet behandlet en gang til, og nu er det på vej igen. Men jeg kom med jeg havde meget brug for at snakke med andre, fordi jeg anede ikke, hvad det var for en mærkelig sygdom. Jeg har aldrig nogensinde hørt ordet myelomatose, og min egen læge vidste ikke noget om det. Så jeg havde virkelig brug for at snakke med nogle andre mennesker, som også havde det. For jeg troede, jeg skulle dø sådan meget hurtigt bagefter. Men, og så hængte jeg simpelthen nogle sedler op i den by, hvor jeg bor, hvor jeg skrev, om vi kunne mødes, hvis der var nogen andre. Og så kom der faktisk nogen, så vi fik lavet en netværksgruppe, hvor vi kunne snakke sammen. Både patienter, men også pårørende. Så min mand var også med. Det vil sige, han var ikke med i starten, fordi han synes, han havde nok sygdom med, at jeg havde sygdom. Så han havde ikke lyst til at snakke med andre. Men jeg havde meget brug for det. Og der hørte jeg nogen, der havde været på Galapagosøerne. Og så tænkte jeg, så dør man altså ikke lige nødvendigvis af det. Man kan godt leve med det. Og det gav mig faktisk rigtig meget håb. Til at se, at jeg havde nok måske alligevel et liv. Men det at komme ind og snakke med andre og sådan noget, det betød rigtig meget for mig. Og så kom jeg så ind i foreningen, i vores forening, Dansk Myelomatoseforening, hvor jeg mødte rigtig mange dejlige mennesker rundt fra hele landet. Og nu sidder jeg så i bestyrelsen og har fået lavet netværk rundt i hele landet. Så vi har 11 netværk nu rundt i hele landet, hvor patienter og pårørende kan mødes, og vi laver konferencer med læger og læge fra USA og læge fra Danmark og sådan noget. Og så er vi til møder med de andre lande fra hele verden. Så det er rigtig dejligt. Altså, jeg synes, jeg har et godt liv. Jeg ved godt, at min myelomatose er på vej igen, men jeg har sådan... Jeg lever mit liv sådan, at yes, nu kan jeg have det godt. Og så kommer lige, nu skal jeg behandles igen, så ved jeg, at jeg får det dårligt. Men så ved jeg også, at der kommer hele tiden nyt, der kan behandle. Der kommer hele tiden nogle nye ting, og det giver virkelig håb. Det giver meget håb. Så det er rigtigt. Altså, det er meget stort at høre, at der hele tiden kommer nogle nye ting, og læse det. Det er behandlinger. Vi ved, der er rigtig mange behandlinger, og det skal vi så kæmpe for os, for vores patienter og pårørende her i Danmark. Og det er sådan ligesom det, jeg føler, når jeg sidder i foreningen. Så det giver mig utrolig meget at være med her.